Goddag og velkommen til Emils forklaring på Pythagoras-sætningen. I dag skal vi lære om, hvordan man beviser, at Pythagoras-sætningen er rigtig. Så hvad er Pythagoras-sætningen? Pythagoras-sætningen lyder som følgende. A i anden plus B i anden er lig med C i anden. Men hvordan forklarer vi så, at dette er sandt? Jamen lad os tage de her to firkanter. Firkant A og firkant B. Hvis vi starter med at kigge på firkant A, så kan vi identificere deres sider først. Siden i trekanten lyder sådan her. A, B og C. Og sådan er det også med resten af trekanten. Så vi har C, A, B, A, C, B, A, B, C, og så har vi A herinde og B her. Det samme gør vi så også over på firkant B. Der har vi sådan C her, C her, C, C, og A, og B, og A, og B, og A, og B, og A, og B. Så hvordan får vi så forklaret, at A i anden gange plus B i anden er lige med C i anden? Jamen lad os starte med at vise, at de er lige store. Som I kan se, har begge firkanter en længde, der er lige med B plus A. Som jeg også skal se herover, er den B plus A. Og sådan er det på alle sider af firkanten. Så hvad kan vi så gøre næste gang? Hvad kan vi så gøre efter dette? Jamen, vi kan starte med at vise, at firkanterne er kvadrater. Som I kan se på den firkant, har den 4 rette vinkler. Og den har lige lange sider, nemlig B. Derfor er det en kvadrat. Det samme er den hernede. 4 rette vinkler. Og lige lange sider, nemlig A. Hvis vi kigger over på C, så er den vendt. Men hvis vi vender papiret, så er det stadig en firkant. Derfor 4 rette vinkler. Og 4 lige lange sider. Derfor er det en kvadrat. Hvad kan vi så gøre nu? Jamen, vi kan starte med at krydse de ting ud, som er på begge firkanter. Nemlig trekanterne. Som I kan se, har de lige lange sider. A, B og C, A, B og C. Derfor kan vi krydse dem ud. Hvis vi kun fokuserer på firkant A, firkant B og firkant C. Hvordan de hænger sammen. Så hvordan finder vi så ud af, at A i anden plus A i anden plus B i anden er lige med C i anden? Jamen, det gør vi med at regne det ud. Når man skal finde ud af arealet for en kvadrat, siger man længde gange bredde, nemlig B gange B, hvilket er lige med B i anden. Og så plusser man det med den anden, som er A i anden, nemlig fordi det er samme måde, man regner arealet ud på den. Og da vi har krydset alle trekanterne ud på begge sider, som var lige store, slutter vi af med at have det samme areal på den anden side, som på den anden firkant, som på den første firkant. Da firkanterne er lige store, og vi har taget det samme af på begge sider. Derfor er A i anden B i anden plus A i anden lig med C i anden.